Jeg skal se, om jeg kan få svar på nogle af mine religiøse spørgsmål, og måske møde biskopperne og få hjælp. Kom! Du er død. Syng lovsang hele jorden, syng lovsang for vor Gud. Så skriver den på næsten samme måde. Syng lovsang hele jorden, syng lovsang for vor Gud. Så vi er i dag for at møde biskoppen. Og I kan vælge mellem 3 farver snor til at have kors i. Enten blå, som udtrykker tro, eller grøn, som udtrykker håbet, eller rød for kærlighed. Hvad har du gjort, der er prægtigt? Hjertet! Din brandskid! Din skid. Det må være lidt kål. Man må ikke slå i hovedet, man må ikke slå i skridtet, og på pigerne slår man selvfølgelig ikke i brystreligionen. 10, det gør rigtig, rigtig ondt. Hvis man gør det, så kommer knolden og Thomas og tæver jer med kokben. Kom! Slå nu, stikker for satan! Slå ham! Du slår ham 3 Vi har en ny storkriger. Han slår ikke på en pal. Han var ikke falden. Må din vej gå dig i møde, og må vinden være din ven, og må solen varme din kind, og må regnen vande mildt din jord, indtil vi ses igen. Jeg skal lige først vise jer en klokke, som godt kunne have været en middelalderklokke, om det er den ikke, men den lyder lidt i den retning. Jeg siger ikke noget grimt, men det er her, de fine kommer, det er her, de fine er, det er her, de fine bor, og det er også her, det bliver begravet. Gør det! Okay! Ja! Vi er ikke færdige endnu, hva'? Skal der være mere? Nej! Jeg overgiver mig! Jeg gider ikke se på dig mere i dag! Hvem sagde noget? Om jeg er lidt sur? Jeg er overhovedet ikke sur! Så skulle du se mig sur! Nej, jeg er ikke nogen dårlig taber! Kan vi to tage en tur i ringen hernede? Tag dette og spis det. Det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Det er ikke respekt at kaste med snebolde. 20 strækker. Nu. Ned. 1, 2, 3. Helt ned. 4, 5, 5, 5. For at dig gå
vitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione. Ja. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg mener med det, vil jeg sige.